I den her video, der vil jeg vise, hvordan du laver en super stretchy og pæn aflukning. Ribben er en helt almindelig 1-1 rib, men du kan sagtens lave den i hvilken som helst rib, at du har lyst til. Du starter med, det her det er en retmaske. Alle retmaskerne, der tager du den over på den anden pind, garnet foran og tilbage på pinden, sammen med den maske du har her, og så strikker du dem ret sammen. Den tager vi vist lige igen. Det er en vrangmaske, den strikker du vrang og tager din maske over. Så er det en retmaske, masken løst af, garnet ind foran begge masker og begge masker tilbage på pinden, og så strikker du dem ret sammen. En vrangmaske og masken over. Så alle vrangmaskerne lukker man af på en, skal vi kalde det, helt traditionel måde. Og retmaskerne, dem tager du først løst af, kører garnet ind foran begge masker tilbage, og så strikker du dem ret sammen. Vrangmaske, maske over, en retmaske, garnet ind foran begge masker, og strik dem ret sammen. Vrangmaske, masken over, en retmaske, begge masker over, og strik dem ret sammen. Vrangmaske og en retmaske over, tilbage på pinden og strik dem ret sammen. Det giver en super smuk aflukning, og den er stretchy uden at flander.